Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag er det altså rengøringstid, så Fluffy, du skal nok få opmærksomhed. Så jeg skal gøre rent på badeværelset, og så skal jeg rykke lidt rundt til de cremer, og det vi bruger mest, det skal stå fremme. Så se med på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Og Thomas er kørt ud for at hente Malle, og det han ikke ved, det er, at jeg har tænkt mig at prank ham med en fin diamantring. Den her fin diamantring, han gav 15.000 for. Og sige, at den er forsvundet, da jeg skrubbede vasken. Så prank ham med, at min diamantring er blevet væk inde i vasken, og så skal vi se, hvad han siger. Det glæder mig så meget til. Jeg håber, han hopper på pranken, men det tror jeg 100% han gør. Han ved, at jeg skal gøre rent i dag, og det kan jo ske, at diamantringen lige på smutter af fingeren. Så det bliver så spændende. Nå, nu må jeg hellere tage den her ring af, så den sidder også lidt løs, så den kunne sagtens falde af jo. Den her flotte, flotte diamantring. Spændende, hvad Thomas siger til, at den skulle være røgnet igennem vasken. Det bliver så sjovt at pranke ham. Han aner seriøst intet. Som sagt, jeg når at hente Malle, så jeg gemmer dem lige inde i skabet. Nå. Indtil da tager vi lige handsker på og får gjort det rent. Og så tager jeg jo bare handskerne af og lader som om, at jeg også har gjort rent uden handsker, når han kommer. Og så altså ikke noget bedre, når man kan pranke folk, og så på en fredag. Nå, nu skal vi i gang. Ej, seriøst. Nu har jeg jo selvfølgelig lige glemt et viskestykke til spejlet. Ej. Det må jeg jo så lige ud og hente. Jeg henter det viskestykke. Så er vi da simpelthen i gang, og jeg starter jo lige med at spraye spejlet. Det er simpelthen noget af det nemmeste glas her. Altså, når vi er fire og med et badeværelse og to teenager, ja, så ved I jo nok, hvordan det kan komme til at se ud med teenagerhuset. Der bliver jo hurtigt beskidt, men sådan er det. Vi skal jo ligesom alle sammen kunne være herude. Så. Men altså, der er jo ikke nogen af os, der er sindssygt vilde med rengøring. Men det skal jo gøres. Det skal det jo. Altså, der må jeg indrømme, at det er mig, der står for det. Thomas, han er absolut ikke vild med at gøre rent. Så toilet og badeværelse og sådan noget, det er mit arbejde. Og det er også fint, så laver han så meget andet. Han kan godt lide at lave aftensmad, og ja, det er jeg ikke så god til, så hvorfor ser det så mærkeligt ud? Nu måtte jeg lige komme ind i kampen, det spejl der. Helt early. Nu skulle jeg lige vise jer, hvordan man gjorde rent, ikke? Nu måtte det altså lige. Så, nu begynder det at ligne noget. Så. Ja. Nå, det var denne her til glas. Så skal vi bruge denne her badeværelsespray. Og jeg fjerner lige de her ting først. Fordi så er der mere plads til, at man kan spray hernede. Jeg skal nok sætte kameraet lidt ned om lidt, så I kan følge med. Jeg tænker også, det er meget sjovt for jer måske at se, hvordan jeg gør rent. Jeg ser lige, om jeg har en eller anden gammel skrubbesvamp inde i mit skab. Det er ikke sikkert, at jeg har det. Ej, hvorfor har jeg ikke sådan en skrubbesvamp? Ved du hvad, det ville være genialt lige nu med sådan en skrubbesvamp. Det er lidt ærgerligt. Nå, der er ikke noget at gøre ved det. Jo, jeg fandt den. Jeg fandt et stykke skrubbesvamp. Så kører jeg lige kameraet lidt ned, så I kan se med her ved vasken. Og så får hun altså også bare hele armen her.
Og så tænker jeg, at vi skal sætte noget af det frem, vi bruger allermest. Lige så stille her. Hvor tit gør I rent på jeres badeværelse? Det kan I jo lige skrive i kommentar, hvis I har lyst. Altså, jeg plejer at ordne badeværelse en gang om morgenen. Og det kan godt være, at det er lige under kanten. Men ja, det bliver cirka en gang om ugen. Og jeg skal også ind og have lagt sengetøjsbetræk på, sengetøjsbetræk. Så noget, det er også bare super lækkert at få rent sengetøjsbetræk på. Jeg plejer at gå rent til weekenden. Du ved, så ligesom op. Friske blomster i krog og rengøring fredag, og så har man hele weekenden sådan til at nyde af der bare er så pænt alle vejen. Det synes jeg er dejligt. Så her og her og her og her og her og her. Så også når jeg lige skal gøre lidt herunder, for der kan jeg så godt sidde noget kalk. Så. Det skummer godt her. Så tror jeg, det er tid til at skylle det lidt af. Så kommer det sjove jo bagefter, hvor vi skal prænge Thomas, og vi skal lave, sætte det frem, vi bruger allermest af cremer og renseprodukter, og ja, det kunne også være sjovt for jer at se jo. Sofie er noget en alder nu, hvor hun gerne vil have, at jeg hjælper hende lidt med hendes hudpleje. Så det er, hvad vi skal lave videoer omkring det en dag. Så er jeg skyllet lidt efter her. Altså uden den her skrubbekrydder, så jeg måske at klare det. Så. Så er det klar til, at vi kan tørre det med et væskestykke. Og så kommer det sjove, som sagt, bagefter, hvor vi skal til at dekorere, det ser pænt ud. Og der er heller ikke noget bedre end rent badeværelse, der dufter, og det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Hvorfor er der altid hår i vasken herovre? Det er virkelig klart. Nå, tørre. Tørre det godt her. Her omkring. Så. Og så herover.
kommer Malle hjem om lidt, så skal hun nok også lige ud og vaske hænder og alt det her. Det skal hun også have lov til. Men nu håber jeg lige, at de kunne holde badeværelset bare lige, så det kunne være pænt i weekenden. Det ville altså være dejligt. Så er vi snart ved at være der, hvor vi kan lave alt det sjove. Så skal jeg jo bare også have vasket gulv og ordnet toilet til sidst. Men det er måske lidt mere kedeligt for jer, så nu tror jeg lige, at vi tager den der, vi skal bruge til at have cremer på. Og den er her. Og jeg tænker altså lige, at jeg tømmer den for de her ting. Og nu er det, at jeg tager handskerne af igen. Så Thomas tror, jeg arbejder uden handsker. Så er der også en større chance for, at jeg kunne tage ringen her jo. Nå. Jeg tænker, vi lige tager det her op, og så lige starter på en frisk mad. Hvad bruger vi mest? Altså, den her læbestift, den er super god, men den er... Ja, den har der altså mere smidt af, fordi jeg ikke kan finde låg. Nu lægger jeg den lige herovre. Så hele min skuffe er indsmurt i rød læbestift. Sådan er det bare nogle gange. Okay, jeg gør altså lige sådan her. Så tør vi den lige lidt. Med et helt nyt håndklæde her. Eller viskestykke her. Og så finder jeg lige ud af, hvad er det, vi bruger aller mest. Altså mig og Amalie og Sofia. Vi har en skuffe hver herude. Der er fire skuffer herude. Så vi har egentlig en skuffe hver til vores ting. Men jeg synes bare, det er måske meget rart, at den står der. Så bliver man også mindet om, hvad man godt skal huske at rense sin hud om aftenen og sådan noget, når den står der. Så ja, tror vi tager den der. Og denne her fra apoteket af, det er en fugtighedscreme, og den tror jeg er rigtig god for pigerne. Den er allergivenlig og uden parfume og sådan noget. Der vil jeg nemlig rigtig gerne have, at de bruger hver dag. Det kunne godt... den kan ikke stå der, så hun står der. Og så tager jeg lige noget frem. Pia vil også skal huske at rense deres hud med. Det er også vigtigt. Vi bruger bare denne her fra normal. Man kan købe mange steder, men den renser vi huden hver aften med. Og hvis jeg har vandfast mascara på, nu er jeg ikke mascara på i dag, hvis jeg har vandfast mascara, bruger jeg en anden, for der kan du ikke bruge den her. Der skal du bruge en anden øjenmakeup fjerner. Men ellers bare i det daglige. Den der. Så skal vi have noget parfume. Lige nu tager vi alle sammen den her spray på. Mig og min piger om morgenen. Den dufter af blomster og super god. Så den ved jeg også er vigtig for pigerne at bruge. Skal vi have nogle vatmodeller og nogle vatpinde? Det ved jeg også. Jeg tænkte, at vi lige kunne vaske den her lidt af. Det er en, jeg har købt, jeg tror, i normal engang. Så kunne vi lige fylde denne her op med nogle vatrondeller. Kunne det ikke være meget pænt? Og så er der altid friske vatrondeller og vatpinde og sådan noget. Det er bare det der, det gør det hurtigere, hvis man er træt om aftenen, når man ikke lige overgår at rense sin hud. Så er det bare dejligt, at tingene står frem lidt på som et hotel, og det er bare lækkert, og tingene står fremme. Det er også det, jeg har bestræbet mig lidt på, min indretning med base, at den skulle være lækker og sådan lidt hotelagtig med vores Riviera Maison-sofa og sådan noget. Fordi det er bare sådan en lækker stil, synes jeg, og kvalitetsbøkler. Så! Den kan heller ikke stå her, den kan stå her ved siden af. Så finder jeg lige nogle vatmodeller. Og vatmodeller.
også en til vandfast mascara. Det er jo ikke en, pigerne skal bruge, så den tror jeg ikke, jeg tager frem. De bruger ikke vandfast mascara. Hov, jeg skal lige gemme den her. Hvis Thomas åbner det her skab. Sådan. Nå, lad os lige forfylde nogle vandmodeller i. Så håber jeg, at Malle tænker, ej, hvor er det bare lækker rent og hyggeligt og lige til at gå til. Sådan der. Og så skal vi da også have noget sæbe på hver sin side. Meget vigtigt at vaske hver gang man har været på toilettet. Så. Så har vi lige nogle sæber. Vi har denne her. Jeg tror, jeg skyller den her op, så den føles dejligt af. Så. Og så har jeg denne her. Og den her kommer over til pigerne. Den er ud af plastik. Den her ud af glas, hvis de vælger den. Så vil den stå lige over på voksens side. Så. Ja. Nå. Der er et eller andet gammelt papir under den her. Lexington glas ind. Nå, det har vi lige med skrab af nu. Så. Ja, så skal vi have nogle af de her søde lys frem. De ser også bare lidt støvet ud. Jeg ved, om man ikke kan skylde dem engang. Bare lige hurtigt. Wow, shit, der røg lys. Nej, jeg synes bare, de er super søde, så jeg vil bare lige skylde dem. Kom, og Thomas, er I klar til at break ham? Nu ser jeg virkelig ked af det ud. Er I klar? Købe nogle flere vatpinde, der er vi lige ved at løbe tør for vatpinde. Er der noget, jeg bruger meget af, så er det vatpinde. Det kender jeg sikkert godt, når man har lagt sin mascara, så... Ja. Men der er altså sket et eller andet. Vi har ikke plads til det hele her, så vi er nødt til at fjerne lys. Vatpinden er der. Det her har vi alle sammen super meget glæde af. Så det kommer også lige derhen. Ja, og jeg bruger også meget af denne her læbestift, så de der børster kommer også lige ned der. Jeg tror ikke pigerne som sådan bruger øjenskyg, altså jeg bruger især denne her. Den er fra H&M, men jeg elsker den faktisk. Jeg bruger altid de her farver, hvis jeg putter øjenskyg på. Simpelthen koster ingen penge i H&M. Jeg synes, den er super god. Jeg kan ikke huske, hvor den anden er fra. Det er i hvert fald lige noget af det. Det er fremme i hvert fald til pigerne, ikke? Så. Åh nej! Min ring! Thomas! Thomas, kom lige! Thomas! Min ring! Den røg ned i vasken, jeg mener det helt seriøst. Ej, jeg er helt grædfærdig, Thomas. Jeg begynder at græde. Jeg står her og gør alt muligt for at gøre det der rent, og jeg taber ned i hul. Den der, du gav mig med sådan en firkant på til 15.000, mand. Du er nødt til at... Hvordan kommer man ned i det hul? Det ved jeg da ikke. Ej, nu græder jeg, Thomas. Jeg mener det helt seriøst. Hvad fanden er det hul til? Jeg prøver bare at stå sådan her for at få det der kalk af. Ja. Det er det, du skal slukke kameraet, skal jeg? Og de skal sgu da se, at jeg finder min ring. Ja, ja. Det kommer da til at tage noget tid for mig, det der. Hvordan må du skille det ad? Jeg græder. Jeg synes faktisk ikke, det er sjovt. Jeg prøver faktisk at lave den hyggeligste rengøringsvideo. Det var det mindste, jeg ikke viste til. Hvor går det rør hen?
Tror du ikke, det er det? Tror du, du skal skille vasken ad? Kan du ikke slå det der? Jo. Hvis du lige kigger ind i kameraet, og så skal jeg lige vise dig noget. Det er løgn, mand. Du ved, at man har brugt til at leve det her. Ej, hvor er rækket. Ej, ja. Ej. Så er lige med sur af dem. Kan jeg også lige slukke det kamera? Ej, hvad er det? Irriterende. Jeg var så klar til at skille den vandlås her nu. Det kan være, vi skulle have ventet med at have sagt sandheden. Du kan ikke forstå det. Ej. Nå, ej. Det var godt. Åh, jeg er færdig i dag. Jeg får helt ondt i hjertet, mand. Ej, hvor var du sjov, skat. Kom lige slukke det kamera, du er pisse sur. Ja, det er så klart. Tak fordi I så med. Jeg håber, I alligevel synes, det var en hyggelig og sjov video. Nej, det var sjov. Diamantring. Ja, det var sjov. Tak fordi I så med. Ej, god dag.